fordi det er vigtigt at vise, at Grønland er ikke til salg. Vi er et stærkt folk. Vi har boet i Grønland altid. Det har været vores land altid. Så der er ikke nogen, der kan købe os. Vi er ikke til salg. Det er meget vigtigt for mig at deltage. Jeg kommer jo fra Danmark, men har familie boende her i Nuuk. Og jeg synes, at vi er så nødt til at stå sammen om det her angreb, der er på Grønland. Det er jo ikke bare et angreb på Grønland, det er på hele den etablerede verdensorden, på vores frihed. Det er så gement, hvad Trump og hans kompaner de tillader sig. Så det er vigtigt på alle måder at vise vores foragt for den måde, de agerer på i vores verden.